Hej, jeg hedder advokat Jakob Tøjner, og jeg er partner i St. Peter Advokater i København, og det er mig, der står bag dit selskab.dk. Nu skal vi tale om fravalg af revisor. Det er sådan, at hvis du driver et anpartsselskab, så kan du nu fravælge revision på din årsrapport, hvis du er det, man kalder et mindre selskab. Man fravælger revision, hvis det er, man skal til at stifte selskabet. Man gør det i forbindelse med stiftelsen, eller man gør det på den ordinære generalforsamling. Man kan altså ikke midt i et regnskabsår sige til sig selv, jeg vil gerne fravælge revisor, så lad os lige afholde en ekstraordinær generalforsamling, og så fravælge revisor. Det kan man ikke. Så fravælger du ikke revisor i forbindelse med stiftelsen, så må du vente til den ordinære generalforsamling, typisk en 20-22 måneder efter stiftelsen, før du igen kan fravælge. Derfor er det selvfølgelig klart i forbindelse med etableringen af selskabet, at du vælger rigtigt. Når du bestiller selskab via os på ditselskab.dk, så kan du se på bestillingsblanketten, at jeg selvfølgelig har en angivelse til dig af, at du skal tage stilling til det her spørgsmål. Man kan fravælge revision i en selskab, hvis man ikke overskrider 2 af 3 grænser på balancedagen. For det første må man ikke have en balancesum, der overstiger 4 millioner kroner. Man må ikke have en nettoomsætning, der er over 8 millioner kroner, og man må gennemsnitligt ikke have mere end 12 heltidsbeskæftigede i selskabet. Der er 2 af dem, du skal opfylde. Sender du ikke fakturaer for mere end 8 millioner kroner, og har du kun 3 ansatte, så kan du altså godt fravælge revision. Den vurdering foretager du enten i forbindelse med stiftelsen, eller senere i forbindelse med den ordinære generalforsamling, hvor du godkender regnskabet. Hvis du har fravalgt revision, så skal du selvfølgelig hvert år, hvor du afleverer regnskab, tænke over, hvordan kommer det kommende år til at gå? Kommer jeg til at overskride grænsen? Fordi du har forpligtelse til at tilvælge revision, hvis du kommer til at overskride grænserne. Det er selvfølgelig vigtigt. Man kan stille sig selv spørgsmålet, om det er klogt at fravælge revision. Og jeg tror egentlig, at holdningen hertil har ændret sig over tid. Det er nogle regler, der er indført for et par år siden. Og dengang de blev indført, der var der rigtig mange, der sagde, at det var uklogt at fravælge revision. I dag kan jeg sige bare sådan lommestatistik, at 95% af alle, der etablerer virksomhed eller etablerer anpartsselskab, f.eks. gennem os, de fravælger alle sammen revision. Det man tænkte på i sin tid, da reglerne blev indført, om det var klogt, det var, hvad vil omverdenen sige? Og dengang var man bekymret for, at omverdenen ville sige, jamen det går slet ikke at aflevere en årsrapport, der ikke er blevet revideret, hvad kan vi så bruge den til? Og det er også muligt, at man ikke kan bruge den til noget som helst, fordi den ikke er blevet revideret. Det skal jeg ikke forholde mig til. Men det jeg kan forholde mig til, det er, at det er blevet temmelig normaliseret at fravælge revision af ens årsrapport. Man må sige, at muligheden har været en succes. Og jeg tror egentlig heller ikke, det er specielt uleset. Der er mange, der er bekymret for, hvad vil banken sige. Og hvis du er bekymret for det og står over for valget, jamen så spørg dog din bank, har de nogen holdning til det? Jeg tror ikke, at de er bekymret for det. Jeg tror, holdningen har ændret sig. Hvis nu du har et samarbejdsforhold med en revisor, så tror jeg egentlig heller ikke, at han er så meget imod, at du fravælger revision. For man skal jo ligesom prøve at forstå, hvad det betyder. Betyder det så, at du fravælger revisor? Nej, det betyder det bestemt ikke. Det betyder ikke, at du ikke længere skal samarbejde med din revisor, men det betyder, at han ikke længere skal kigge dig i kortene i dit regnskab. Det lyder fordækt, men det er det ikke. Det betyder, at han skal ikke længere stå på mål for, at indholdet af det regnskab, som du leverer, og nu ved jeg godt, det ikke er sådan, det formuleres fra revisors side, men nu ser jeg det bare på almindelig dansk. Han skal ikke længere stå på mål for, at indholdet af dit regnskab er rigtigt. Han kan lave review for dig i stedet for, altså gennemgå på en mere overfladisk måde, om det er rigtigt. Og det behøver han sådan set heller ikke. Eller han kan hjælpe dig med bare at sætte regnskabet op. Så du kan stadigvæk sagtens have behov for bistand fra din revisor. Det er ikke det, det betyder, hvis man fravælger revision. Så kan man sige, hvad med holdingselskaber? Ja, da reglerne blev indført, der kunne man ikke få lov til at fravælge revisor i holdingselskaber. Og det var temmelig tåbeligt. Så man skulle have revisor i holdingselskab, eller man skulle have revision i holdingselskabets regnskab, men man behøvede ikke at have det nede i datterselskabet.
Og det medførte så, at der var en masse revisorer, som sagde, at vi kan jo ikke revidere holdingselskabets regnskab, fordi det gør vi jo på basis af datterselskabets regnskab, og det er der ikke revision på. Og det vil sige, at ham, der har et personligt holdingselskab, som driver en driftsvirksomhed, som kommer med sit egen regnskab, det skal revisor så lige pludselig stå på mål på, uden at have kigget i det. Den går ikke. Man har så indført, at man nu også kan fravælge revisor i holdingselskaber, og det vil sige, at du kan etablere en hel koncern, altså et holdingselskab og et datterselskab, og fravælge revisor. Jeg har skrevet en artikel om det på ditselskab.dk, som selvfølgelig uddyber de her synspunkter.